Hej så sammen, og velkommen til den her video her. Som I kan se på titlen, så har jeg overrasket min mor med en splinter ny PC. Jeg har besluttet mig for, at jeg skulle have en MacBook Air igen. Og så sidder jeg nok og tænker, hvad fanden, Jax, har du ikke lige solgt en fucking MacBook? Og så købe en Asus computer, og så købe en MacBook igen. Jo, det har jeg gjort. Og det der er med det der, min Asus computer, den er rigtig god til at game på, fordi at den er rigtig powerful og sådan noget der. Den er ikke så god til at holde strøm, og den er ikke lige så nem at have med, og den er også rigtig bøvlet at lade, fordi den skal have sådan en stor brik med. Jeg har købt en bærbar her, en MacBook Air, som jeg egentlig bare skal have med. Du kan se, hvor tynd den er, man. Mikkel, vejer ikke en skid. Det er den nye M2. Den var til rigtig god pris i Bilka. Så jeg valgte at tage til Herning for at købe sådan, eller Horsens var det, for at købe sådan en. Det fortæller senere i videoen omkring, hvorfor jeg gjorde det. Jeg kom til at købe to. Jeg skulle faktisk kun have en. Men ja, så havde jeg en til overs, og det var faktisk i en forkert farve. Så jeg kunne godt have byttet den, men min mor skrev også til mig, at hun skulle bruge en ny PC. Så jeg lavede lidt en slags prank på hende. Jeg lidt snød hende, og det var bare, at hun skulle tro, at hun skulle købe MacBook'en. Det fik hun ikke lov til. Jeg ringede lige til hende dagen før, og så sagde jeg, at vi kommer optog, fordi i forhold til, hvis jeg skal optage det her, så var det nok nemmere og så lige at komme med en forklaring på, hvorfor jeg kamera op i hovedet på hende. Og jeg havde lidt sådan, jeg havde ikke lige planlagt det så godt. Så jeg sagde det jo fordi, at jeg skulle lave en video, hvor det var, at jeg skulle sammenligne, hvordan det er, at ens forældre kontra en selv. Fordi jeg kan heller ikke prøve at bruge en MacBook, det kan mor heller ikke. Så hvordan er forskellen på, hvad hun ved om MacBook, og hvad jeg ved om MacBook, og hvor clueless vi begge to er. Jeg kunne nemlig godt tænke mig op til en video, hvor det var, jeg lidt sådan skulle sådan undervise dig i, hvordan man bruger computeren. Fordi du har jo nok alle de der spørgsmål der, hvordan man bruger den og sådan noget der. Så tænk på at tage min egen med i morgen, og så kunne du lige sådan sætte den anden og se, om det var noget for dig jo. Og så kan du se, om det er noget ved, fordi den det er jo, det er sådan en det er den sådan mest skrabede model, så den er meget let og den er meget tynd også. Så den er meget nem at have med rundt også. Så det er sådan en lækker lille bærbar, man nemt kan sidde med på skødet og sådan noget. Ja, altså det er jo også fordi jeg ville også kunne bruge den, altså lige nu der skal jeg jo i gang med at lave sådan noget undervisning, hvor jeg skal lave, hvad hedder det, diashow og sådan nogle ting. Er du mere for at kunne finde ud af sådan nogle ting også? 100%, jamen det er den jo rigtig god til. Det er sådan en rigtig, altså sådan en skolecomputer kan man godt kalde det. Men det er cool, så ses vi i morgen. Ja, det er orden. Det er orden, hey. Det er planen. Min mor, hun tror kun, at jeg kommer forbi i morgen, og så skal jeg lave en lille video, hvor jeg underviser. Det er også derfor, du ved, at jeg kan tage kamera med. Det er fordi, at bare lave en lille undervisningsvideo for MacBook'en der. I virkeligheden, så får hun en overraskelse. Rigtig meget søgeforklaring, men min mor, hun hoppede vist på den, i hvert fald. Se videoen, se ens reaktion, og husk nu, vær god ved jeres forældre. Min mor, hun er en fantastisk kvinde, og hun har støttet mig igennem mange år, gennem min ungdom osv., og får mig til at tage rigtig mange gode beslutninger. Mine forældre har givet mig den rigtige modstand, man skal have som barn. Man skal ikke have alting. Man skal ikke have en guldske i røven, man skal have lidt modstand, men heller ikke til der, hvor det sådan bliver totalt bøvlet. Der synes jeg, at mine forældre, de har balanceret rigtig godt, og jeg tænkte, ved hvad, min mor, hun har en 8 år gammel Lenovo laptop, som hun købte samtidig med mig, dengang jeg gik i folkeskole. Hun fortæller en ny barber, det gør hun. Se videoen, jeg håber, I nåede den. Så det er den gamle M1, den her. Det er den, der sådan fader lidt ned. Så det er toren, den er sådan lidt mere firkantet. Ja. Den har jeg godt været haft. Den ser lige voldsomt nok ud i. Jamen den farve her, det var den, fordi jeg var i Bilka, så troede jeg, at det var den her, jeg fik udleveret. Og det er også den, jeg spurgte efter, og det er også den, jeg betalte for. Jeg havde ikke lige tjekket fortællingen, om det er den, jeg betalte for, men det var den, jeg sagde til ekspedienten, skulle jeg. Så fik jeg udleveret en i Starlight. Så det er den, moren får. Men vi har købt harddisken og et sleeve. Skal hjem til Mutti. Hvornår kommer I? Jamen jeg har lige hentet Peter op, så vi kommer nu. Så vi er der nok om en lille 20-25 minutter. Okay. Super. Hej. Vi ses. Hej. Ingenting. Halløj! Jeg har taget mig op til YouTube-video i dag, fordi jeg har fået en mega god video i dag også. Mm. Fordi jeg har lavet et køb. Du kan huske, jeg købte en MacBook. Ja. Og jeg så solgte den igen. Og så købte jeg en Windows laptop. Og så købte jeg en ny MacBook. Igen. Okay. Det er fordi, jeg var så sur og gammel og boomeragtig, at jeg kunne ikke finde ud af at så lære den. Der er lige så meget på bare bunden som dig, mor. Mm. Så det var fordi, jeg kom til at købe en ekstra valuvel. Skidt nu. Ja, nu skal jeg høre. Sjov historie. Det er fordi, at der var rigtig gode tilbud på den i Bilka, men de havde ikke nogen steder. Den er i Horsens, så jeg sad og streamer. Det er fordi, på hjemmesiden, der står, at de har den på lager et sted i et varehus. Og så var jeg sådan lidt, okay, jeg kan ikke hele vejen til Horsens, for at de så siger nej, det har vi ikke. Så jeg sad på stream, og så er der en af mine viewers, der er fra Horsens. Han er kørt ned og tjekker aftenen, før jeg tager afsted, om de har den. Det havde de så ikke. Men han havde købt en selv, plus en ekstra til sin kæreste. De var så også op, så den kunne jeg få lov til at købe. Eller så skulle man bare bytte den. Så den køber jeg ham, pakker den ud, og så tænker jeg sådan, at man kan godt lige tage Bilka bare lige for at se, om de har den, fordi det var godt tilbud, rigtig godt tilbud. Tag den ud, så har de den fandme. Og det var faktisk den farve, jeg allermest ville have den. Så det i vores Bilka? Nej, i Horsens. Fordi vi allerede var der jo. Og så spurgte jeg, har I den mørke på? Ja, det har jeg faktisk også. Nå, okay, så vil jeg gerne have den. Så heller jeg, når jeg går ud til vejen, og jeg havde lidt travlt, fordi jeg skulle hjem og blive klippet i Aalborg. Og så er jeg på vej i bilen der, og jeg tjekker lige sådan på boksen og sådan der. Så spørger jeg så sådan på navnet, så står der sådan en stor MacBook, bla bla, 266 GB, så står der SL.
Det er sådan Midnight Black, jeg har købt sådan noget. SL, hvad fanden kan det stå for? Silverlight eller Starlight. Så det kraftigt med sådan en rose gold version, de har stukket mig. Sådan en, der er sådan lidt halvgylden i det. Helvede, mand. Jeg kunne ikke nå at køre tilbage for at bytte den eller noget som helst. De havde ikke, jeg ved ikke, om de havde den sort på lager. Det kan godt være, at det bare ham, der sådan f***ede op i det. Fordi der stod ikke på hjemmesiden, de havde den på lager heller. Det var kun den... Ja, så fik jeg den til tilbudspris. Så sådan en, så sælger jeg bare den til en jeg kender, og så skriver mor, hun godt kunne tænke sig en ny barber. Er det den der noget? Nej, det er min egen, så hun kan bare lige få lov til at prøve den. Jeg har den ikke lige med i dag, så hun kan bare lige få lov til at prøve den her og lige se, hvordan den er. Sådan lidt mere sølv i det, kan man godt sige. Vi skal lige prøve at... Vil du lige få lov til at lege med den lidt senere? Så se, om der er noget ved. Jamen ja, det er den her bær her, jeg har købt. Og den har 250 GB, jeg ved ikke. Pænderen sagde du ikke, at du får ikke rigtig fyldt din egen computer specielt meget op. Men ja, den koster... Jeg fik den for 9.200, og den koster sådan 11.500 for en ny af. Og den er blevet udgivet for sådan 2 måneder siden. Du må ikke finde en god pris. En morpris. Ja. Og så jeg har sat den sådan... Jeg har ikke haft den så lang tid, så jeg har sat den lidt op. Jeg har sat sådan en mailsystem op, så jeg kan tilgå mails direkte, så jeg bare logger ind med min... Hvad er du ved at vise mig? Det er bare sådan selv, hvordan det ser ud i forhold til, fordi så for eksempel Apple, de har for eksempel hernede i bunden, så er sådan, du har let tilgængelig sådan alle slags ting, du skal bruge. Så er der for eksempel mail, og der er Dropbox og sådan lidt af hvert. Hvad er det? Det er OneDrive. Det er sådan der, hvor jeg lærer mine filer online. Men mor, der er faktisk et lille problem, fordi jeg har lovet over for dig. Ja. Fordi jeg kan ikke sælge dig. Hvorfor? Fordi du er sygeplejerske. Okay. Er den så dyr? Ja. Ja. Jeg drømmer bare. Ja, jeg kan bare få lov at drømme. Ja. Så den er for dyr til, at jeg kan sælge dig den, men jeg kan godt give dig den. What? Nej, det skal du. Og fordi jeg ved, at du ikke kan finde ud af at slette. Fordi du ikke kan finde ud af at slette dine ting, får du også en harddisk oven i. Og nej, jeg sletter aldrig. Et cover, så du kan transportere det med rundt. Mener du det? Ja. I mærker den der i. Hvor gammel er den her bærbar, din gamle her egentlig? Fordi jeg føler, at vi købte den samtidig, dengang jeg gik i folkeskole. Jamen, den bruger far faktisk ret meget, så han sidder og laver noget herinde. Er ikke rigtig klart? Du har sgu da en firma, Barbara. Jamen, nej, jeg har fået stationen, så men jeg bruger den bare til at blive modestet. Amen, du bliver helt rørt. Ej, hørte du det? Ja, det er en sygeplejerske. Hun har ikke råd til at købe den. Nej, så må man give den jo. Hun er fattig sygeplejerske. Ja, det går ikke. Nej, jeg er jo sygeplejerske. Ja. Jamen inflation er alt det der, I får ikke mere i løn. Nej. Så er der sådan. Definitionen af gylden, den er altså lidt sådan. Ja, sådan det er, den hedder Starlight, tror jeg. Den er sød. Den er Starlight. Ej, den er lidt sådan, den er lidt sådan din kæle. Nej, nej. Nej, for den var jo sådan. Så prøv at sammenligne med Jacobs. Det her, det er jo sølvversion. Den har ligesom gyldent. Ja, den er sådan rød. Den er flot. Den er gylden. Og der er ikke nogen blæser i, så den larmer ikke. Den begynder at blive mærkeligt. Den skulle heller ikke blive sig. Jamen, det skulle den heller ikke. Altså, det, nu har jeg heller ikke lige, så jeg er ikke lavet for meget med min, men du skulle gerne kunne sidde med den i sådan noget 10 timer, i hvert fald uden strøm, og så bruge den. Så du skulle ikke lade den så tit. Prøv at skrive lidt på tabletten. Er der lys i? Ja, der er lys i knapperne. Sådan, du. Control, Option, Command. Ja, det er sådan lige, der er lidt anderledes i forhold til en Mac eller til en Windows computer. Men den er flot nok i den farve her. Ja. Det er sådan, det er ikke overdrevet gyldent. Det er dårligt, du. Jeg håber, du er glad for den. Skal jeg nok. I left you speechless. Sådan der. Ja, det er jeg glad for. Tak. Du så sige, så skal du sige til folk, at de skal like og subscribe og alt det der. Og så skal du sige til folk, at de skal være gode ved os mor. Ja, det skal jeg sige. Skal... så sig det. Jamen, du er god ved din mor. Jamen, det skal de også være. Ja, og det skal vi alle sammen være. Hvad med far? Han så er du god ved ham på vores vej. Han skal også være god ved mig. Ja, okay. Skal du ikke være god ved ham? Jamen, det er jeg. Er det ikke også? Jo, det er fint. Tak fordi I så med.